Hallo Emily. Er du klar til Rom? Jeg er klar til Rom. Lige nu der befinder vi os i en bus. Vi er på vej til Rom nu. Vi skal sidde i bus i hvor lang tid? 2 timer. 2 timer. Nu holder vi stille. Nu holder vi stille. Vi er i tørn på. Så nu er vi endelig blevet tjekket ind her i Rom. Jeg har ikke fået filmet lige siden vi sad i bussen. Der er faktisk gået mange timer. Vi har både fløjet og kørt i bus igen. Og nu er vi her. Men jeg filmede ikke, fordi jeg havde det ikke så godt. Lidt flysyg og sådan noget. Nu sidder vi her og spiser kiks. Åh, pisse koldt. Så skal der vaskes op. din hvad? Det der, det der gav til i den der gule ting der, som var en sæl. Okay, Emily og jeg, vi siger godnat nu. Så godnat, og vi ses i morgen. Så er vi vågnet, og vi har lige været nede og handlet ind, og vi har lige spist morgenmad, og vi har lige spist madpakke, og nu skal vi til at ud til Peterskirken og den der spanske trappe dims. Ain't that right, Emily? Yes. Så har hun en selfie. Glæder du dig til at komme ind i Peterskirken og sådan noget? Ja, men jeg hørte, der er ret koldt derinde. Ja, sådan lidt. Der var også pissekoldt i hytterne i nat, men vi overlevede. Det vi gjorde ikke. Jeg fik kuldekramper. Jeg begyndte at krampe lidt. Det er fandme også. Er der noget, der hedder kuldekramper? Ej, hun er så er vi ved Peters kirke. Ej, jeg er ikke. Nå, der er sgu da ikke nogen kirke her. Okay, så glem det. Så glem, jeg tror, du sagde, vi var her. Vi sidder stadig i bussen, og vi har status er, at vi sidder i bussen, og det er faktisk rimelig god temperatur herinde, kan jeg mærke. Jeg har en masse cykler. Nej, de er der ikke mere. Der er faktisk rigtig mange cykler. Kan ikke lige kan nej, de er der ikke mere. Der var sådan en sjov cykel. Det var faktisk rigtig sjovt. Og vi synger sang. Ja, vi hygger os rigtig meget. Ja. Rigtig dejligt. Ja, jeg ved, at du Vi skal til Peterskirken. The Peters Church. Ja. Så er vi vej til Peterskirken. Ja. Og vi er rundt i byen. Yes, yes. Ja. Sammen med folket. Nu er vi her. Jeg er spændt på at tage. Og her er Sofie. Og nu går vi. Nu står vi ved sted. Okay. Ja, og så sådan det. Peterskirken. Hvordan mægna jobuna? €1. Jeg tror, jeg tager den her. Du gør også en for en. Er det bare fisk, og hvordan har du det så med at være i Rom lige nu? Altså, jeg har det fint, bortset fra, at vi er det forkerte sted. Det er rigtigt. Jo, men vi ser jo bare det her. Men det er jo ikke, fordi, at jamen, altså, alle de andre er blevet væk fra os. Vi aner ikke, hvad det er. Det er fucking mærkeligt. Hvad fuck sker der? Sådan det. Hej. Fuck, fisk, folk begynder at gå nu. Kan du så følge med? Ja. Ui, jeg lige falder. Jeg tror, vi er her nu, men jeg er ikke helt sikker. Nu må vi se, om det er det. Kan du? Hej, Pia. Hej. Jeg ved ikke, hvor vi er henne. Er vi her nu? Nu sidder vi og æder, og det er mega rart. Mere har jeg ikke at sige. Vi har stadig ikke fundet derhen til, hvor vi skal være. Det gør mig lidt mærkeligt. Det gør mig lidt mærkeligt.
Godt. Vi er lige blevet gennet væk af en politibetjent, så vi må nok ikke sidde der. Så nu går vi. Og jeg ved ikke, hvor vi går hen nu. Så det bliver sjovt. Chris, vi er i gang med at filme. Chris, du skal lige filme. Chris. Er du? Filmer du? Ja. Chris, okay. Fjern lige. Godt. Goddag. Filmer du nu? Ja. Okay. Filmer du nu? Ja. Tager du min sjæl nu? Chris! For helvede, min sjæl er på vej væk. Chris, må du nu væk med dig? Ej, se, der er vand i baggrunden. Hvad nu? Okay. Min sjæl! Hvad sker der her? Ja. Nu går vi på en bro. Det skulle sgu da Titanic. Nu tror jeg, vi er ved Peterskirken. Vi er ved Peterskirken. Vi er ved Peterskirken nu efter lang tid. Lang gåtur. Det er meget rart. Så nu går jeg derind. Sammen med os. Sammen med dem. Nå, vi spiser is i stedet for. Spiser vi is? Yay! Yay! Der er for lang kø, så vi spiser is i stedet for, som også er nice. Jeg tænkte, vi var lidt hyggeligere. Fischer? Bare for satan! Har du en fakta om rom? Roms historie starter... Nej, nu prøvser jeg. Roms historie, det starter i, at der var to brødre, som et eller andet kæmpede om, hvem der var bedst. Var det ikke det? Jeg kan ikke huske det. Og så dræber den ene den anden, og så samler han den her, og så startede Rom. Og så Rom var det allerstørste, sådan, det var mega stort rige dengang, ikke også? Og meget vildt alting. Ja, og de var sådan i hele Europa, men Danmark de kom bare ned, og så var de bare sådan, fuck Romerriget. Yes! Vi møder plads. Danmark vandt. Så Danmark vandt, og nu er det Danmark, der egentlig og har overtaget Rom, men der er ikke rigtig nogen, der ved det. Men det ved vi. Det er rigtigt nok. Og nu inviderer vi Rom med at købe is. You do approve this. Yes! Sand historie. Det er sand historie. Du hørte det. Vi har lige fået is, og Mathilde hun er fuld gang med. Hun spiser Viagra-is. Det er faktisk rigtigt. Hvad for en af dem er der Viagra? Man kan godt smage den. Ej, det her er det vi kan godt lide Viagra. Jeg kan slet ikke kontrollere den. Du må smage den blød. Viagra smager godt. Jeg er godt, Anna. Jeg er vild med Viagra. Sig det ind i kamera. Jeg er vild med Viagra. Så bevæger vi os væk fra Peterskirken. Vi var ikke længe. Vi var ikke derinde, men vi så den udefra. Og nu bevæger vi os hen mod den spanske trappe. Og der er rigtig flot musik. Beautiful. Nu sidder vi på den spanske trappe, og her er sygt varmt, meget varmt. Vi har det godt, lidt varmt, har mange mennesker. Vi er meget brune. Nej, jeg ikke. Vi er meget brune. Vi er meget brune. Nej, jeg ikke. Så er vi bare hjemme igen efter en meget lang tid. Har du nyt det? Ja, men det var lidt afligt, at vi nåede ikke at komme ind i kirken, så vi nåede heller ikke at se det der stemmespringende. Men selv var vi ude at gå i byen, der var så meget. Det var meget fint. Det var en fin stemning. Så, ja. Og trapperne nåede heller ikke op. Altså. Jeg var på. Seriøs? Ja. Ej, fuck, det var godt. Okay, nu er vi hjemme. Jeg skulle sige det. I'm sorry, sige det. Nu er vi hjemme, og vi skal spise, og vi skal have spaghetti carbonara. Og det er Sofie, der har lavet det, og herre Frederik. Har I set min telefon? Ja, den ligger på køleskabet. Det kommer til at smage godt. Ej, jeb, jo. Håber vi ellers så. Og Sofie Tæsk. Og du har det her. Du har jeg har mat til jer. Skub sengen. Au! Det ruller tæt op. Jeg er så skarv. Fuck, det er så knækket andet sted. Hvad nu? Hvad laver du? Det er ikke godt. Hvad laver du? Hvorfor? Jeg er sådan en pæn i midten, der så fast i sengen og fast i jorden. Emily er ødelagt på seng. Men vi siger godnat nu. Og så ses vi i morgen. Vi slap af nu. Så. Nu skal vi ud og sidde i bus i 3 timer. Nice. Det bliver godt. Jeg elsker det. Fucking træt, vi skulle mega tidligt op. Fordi på vejen hjem, så bliver det jo sådan voldsomt varmt. Det bliver fucking varmt. Hvorhen? Så er vi kommet til Pompeji, og nu skal vi tage ind af. Vi har kørt i 3 timer, og vi er meget trætte, men det går nok. Det bliver sjovt. Jeg sad på gulvet. Du sad sammen med 2 andre. Jeg sad sammen med 2 på et side. Vi får solcreme på. Har det god job. Det er lidt svært at finde rundt herinde, men Amalie hun har et kort.
så vi tror, vi er på rette vej, men jeg ved det. Jeg tror, vi går lige her. Vi går lige her. Amalie. Amalie og jeg er blevet en par i bodies. Og her er varmt. I like it though. Man må ikke stille sted, Fischer. Oh my god, der var en kæmpe! Det er til min mor, så... Det ved de ikke noget. Okay, her... Jeg er ikke så god til at optage. Hva? Jeg er ikke så god til at filme. Her, der har vi en lang... vej, hvor der har løbt lava ud igennem her. Det var det. Hvor står vi? Hej. Amalie. Hvad er det, Amalie? Jeg tror, det er køkken, og nu skal jeg lige... Det er sådan en Minecraft-køkken, faktisk. Minecraft-køkken. Det tror jeg, at jeg kan tage bål. Jeg ved ikke, her med og så må jeg have sat rest over det. Så er det stadig her krembolé og pandekager. Krembolé. Vi har det er Pompeje, og jeg har sådan lidt ting, og jeg kan faktisk ikke finde Fischer. Fischer! Der var Fischer. Hej, Fischer. Jo, ikke. Vi bevæger os ind i et mørkt sted. Jeg ved ikke lige helt, hvad det er. Nej, men det får vi se. Nå. Det var ikke så spændende. Det der med at filme nedefra, det gør bare en dårlig ting i mine hage. Det gør den dårlige ting for alles hager. Det gør lige... Det gør totalt ned. Nu befinder vi os i sådan et sted, hvor der er blevet prostitueret, tror vi. Vi tror, at det her det er luderkvarteret. Vi tror det her. Fordi vi fik at vide, at det var det, der var mest intakt. Og det er det her sted, altså. Det er meget fint. Okay, så vi har lige fundet ud af, der hvor mig og Amalie vi var før, hvor vi troede, der var prostitueret. Det var ikke der, men der skal vi hen nu, fordi ja. Vi har fået guide på. Det er mig. Jeg kender til alle bordeller her på det her sted. Så det skal blive en god tur. I will show you the way. Der er lang tid til bussen kommer. Er så. At man også kan se vulkanen? Man kan se vulkanen! Man kan se den... Man kan se toppen af den lige der. Så har vi lige været inde på bordellet, og det var faktisk meget fint. En vild. Fine tegninger og rigtig rare senge, sten, erotiske malerier. Så nu ved jeg ikke lige, hvad vi skal. Jeg tror, vi går rundt. Vi er færdige inde i Pompeji nu, så vi smutter mod udgangen nu. Det er, når man skal pose, ikke også? Så man står sådan her med siden til, og så man lige op på tæerne. Jeg ved ikke, hvad det gør. Wow. Så er vi en gør. Men vi ses. Godnat herfra. Og vi ses i morgen, så... jeg er træt. Nå. Godmorgen, folkens. Vi skal til afsted nu, så det bliver en god dag. Vi skal ud og se Colosseum og den gamle bydel. Ja! Yes! Så går vi rundt i de italienske gader. Og nu kommer skærmen. Og jeg går med kæreste fra Færre Helgi. Og der har vi Mette, und live. Hej alle, Susammen. Hey. Vi ved ikke rigtig, hvad vi laver, men vi skal gå rigtig meget herover. Vi er hen til Dorevi. Og Rikke, hun flexer det. Rikke. Og Fischer, hun er en glad en. Tror egentlig, at vi skal hen til Peterskirken? Skal vi ikke gøre skimt? Nej, det er Colosseum, og så den der fontæne, og så den der bydel. Fed. Det der Forum Romanum. Yeah. Oh, barbecue. Så går vi på Ebro ved fontænen, og så fik vi kastet mønt i. Okay. Nu vil jeg kaste mønt i. Okay. Hvad sker der så nu? Hvad sker der nu? Det ved jeg ikke. Der skulle ske noget godt for det, så. Ja.
Jeg har lige fundet ud af, at når man kaster to mønter i den der fontæne der, så er det fordi, så bliver man forelsket i italiener. Så jeg bliver forelsket i italiener her om lidt, så jeg glæder mig lidt. No Breno, no Breno. No Breno, diabba. No Breno, diabba. Diabba. Det er lort sammen. Nu er vi i... Vi er lo alle sammen. Vi er alle sammen. Det er med Tulte her. Nu finder vi os i Colosseum. Ja. Og der er folk, der kigger på os. Folk siger, snak i mærke. Så er vi kommet ind i Colosseum. Og det er mega stort. Oh my god. Wow. Okay. Ja, det kan man ikke. What? Okay. Så nu står vi inde i Colosseum, og det var sådan et sted, det var sådan en rund ting, hvor de lukkede mennesker og dyr og alt muligt, så de kunne slås til døden og sådan noget. Det var mega ulækkert. Men nu er vi her, og det er faktisk mega fedt, sådan, det er sådan mega stort og sådan noget. Så har vi været inde på Colosseum, og nu har vi lige været på Mac'en. Meget, meget, meget italiensk mad. Så er vi på vej hjem. Ja. Folk er det. Ja. Kan ikke godt køre nu. Okay, så jeg fik filmet lige siden i bussen, fordi jeg var fucking træt. Og nu er vi hjemme, og nu skal vi til seng. Og i morgen der kommer jeg nok ikke til at filme så meget, fordi vi skal ud og købe ind og shoppe lidt på et marked. Så, men indtil videre, så ses! Så er der morgen, og jeg er mega træt og syg, men sådan nu. Og ja, så i dag skal vi ud på sådan et marked og sådan noget. Og jeg står lige her og laver noget morgenkaffe på sådan en lille lidt. Yes! Glæder du dig til i dag, Sofie? Mm. Hvad er det? Det var godt. Jeg har ikke filmet hele dagen, fordi vi har sådan været ude at shoppe og sådan noget. Det har været mega stressende og sådan noget. Men vi er lige kommet hjem, og vi har lige spist. And this delicious food. Come in. Så skal vi hjem i morgen. Hvordan har du det med det, Sofie? Okay. Vi er syge. Både forkølet og hosteagtige. Vi har det hårdt. Åh, oh, det brænder også på nu, gutter. Gutter! What the fuck? Lad os så ikke bare blåre! I saved it. I saved it. Ej, det var skidt. Det er sådan en, fordi så kan jeg spole frem i tiden. Hej allesammen. I dag så har vi været på markedet. Det er rigtig stort. Så det er super. Så du må hellere komme i gang. Nå, men hvor hellere komme i gang? Du hoster lige på min hånd. Jeg synes lige, vi skal tage og kigge på, hvordan tingene ser ud udenfor. Hvad fanden foregår der her? Hvor er vi her? Bra. Nu vasker Emilie og Frederikke op. Fordi at Sofie og mig, vi har handlet ind til det her lækre mad, som ikke er blevet spist. Så er Rikke på besøg. Hej. Det er Rikke. Det er mig. Har det godt, Rikke? Jeg har det godt. Vi har lige spist mad og duft som lækker. Vi skal hjem i morgen. Hvordan har du det med det? Jeg er mega ked af. Jeg elsker, når der er varmt, og man kan blive brun, og man kan få shorts og crop tops. Og hele tiden lige skin. I kan nok godt huske, hende jeg boede med sådan sidste gang, Tonja. Jeg har købt en gave til hende i dag. Jeg har købt en basser, så nu vil jeg lige gå hen til hende og give den og se, hvordan, hvad hun ser tit i hvert fald. Ja. Så er vi ved Tonja, som viser shorts frem. Er de ikke flotte? Ja. De er lidt stramme. Hold nu. Amalie, hun kalder på mig, hun sidder fast. Nope. Hun er inde på et andet værelse, så hun glukker sig selv ind, og nu sidder hun fast. Okay, Tonja. Ja. Du ved jo godt, at på din fødselsdag, ja. Der ledte jeg efter en ting til dem, som var meget svært at finde. Ja, det ved jeg godt.
Og vi er i Tyrkiet lige nu. Nej, det er vi ikke. Vi er i Italien lige nu, og så var jeg og så fandt jeg en gave til dig, som jeg lidt efter i Danmark. Jeg har faktisk lidt på fornemmelsen. Okay, du må godt pakke den op. Den er... Jeg har brugt tid på at pakke den ind. Hvor er jeg på? Oh my god. Fandt du tiger på tiden? Nej. Pak den op! Ja. Det er en bedre. Jeg er jo til mit værelse. Ja. Yeah. Den er cool. Ligesom vores hjemme. Ja. Bedre, jeg har fået en lillebror. Ja. Det er vores andet barn, Tonja. Er du glad for den? Ja. Hvad skal du hedde? Nå ja, det ved jeg sgu egentlig ikke. Nå, den er lille. Nej, hvor er den lille. Nå, Bassarm. Bassarm Junior. Nej, hvor er den fint. Så Emilie er meget vist til at pakke nu, inden vi skal i seng. Så vi er meget trætte. Ja, vi skal rigtig tidligere om morgenen, så vi vil pakke nu. Og så ses vi nok i morgen engang, når jeg engang får tid til at filme. Ja. Ses! Okay, så skal vi tage hjem. I dag er hjemdag. Vi lige var pakke. Og nu skal jeg nok blive rask. Nu skal min far og mor hjælpe mig. Og det her, vi har rigtig travlt lige nu. Jeg har virkelig spillet meget af det spil. Ja, vi har rigtig travlt lige nu. Og det vil jeg bare lige sige. Ses. Jeg har pakket. Det har jeg ikke. Så skal vi snart hjemad. Og der bliver pakket og gjort rent. Og Emily er klar. Og vi har små madpakker. Og vi skal snart afsted. Og der er Carla. Og der er sådan to af dig. Det er sådan en i spejlet. What? Nice. Nu sidder vi i lufthavnen, og vi skal vente i sådan ikke lang tid, og der er mennesker. Så sidder vi i bussen i Danmark, efter vi har været ude at flyve. Så vi sidder lige og får lidt at spise, og vi skal vende tilbage på skolen om lang tid. Vores liv. Ja. Så er vi kommet halvvejs, og folk de er blevet hentet her. Nogle af dem, og så er nogle i Randers og Aalborg, og vi skal i banen. Og jeg sidder på siden af Emily igen, ligesom på vej herop, og det er hyggeligt. Sofies gæt den pølsehorn. I love them pølsehorn. I love them pølsehorn. Fordi vi skal hjem, og der er cirka en time til. Så skal man have burger på pomfrit. Nej, jeg vil ikke ved med det, men jeg er sort. Åh, det er godt, så jeg så den. Party here. Yeah. Du ved jo, hvordan Justin Bieber har det, eller havde det dengang, han skændte den lige overgang. Det slukte! Min pop og Jørgen, de er stadig ikke sprunget helt endnu. Det var faktisk rigtig ondt. Jeg har set virkelig. Oh my god. Så er vi snart i Bælum. Klokken er bare lige 8. Og jeg kommer nok ikke mere vlog nu, fordi vi er trætte. Vi er hjemme. Så jeg tror, det er den sidste. Så i 6. Hvad var det?